Yes. God fredag, god lørdag. Den er 17:30. Der er billig Matadormix nede i brugsen. Jeg lige kigget på nyheder. Der er sådan nogle deprimerende nyheder. Der er krig. De er ved at myrde hinanden nede nu. Igen. Israel er ved at lave massakre på Gaza. Gazastriben nu. Også krig i Ukraine og sådan noget. Men tænk på lige for sådan lidt mere eller mindre god seng. Tænk på at hoppe i nogle bukser og cykel til brusen, det der hedder Hjemmefra. Køb der 2-3 poser, men de har sådan nogle store, eller ikke store, de har sådan 120 poser, 120 grams poser, altså stor mix. Men lad os få nogle bukser på. Få noget tøj på. Kunne også tage Lidl og lige køb 3 billige cola med hjem. Så er der helt til mandag og sådan noget. Så skal lige vende sig til, det er jo efterår nu, så rigtigt skal jo lige vende sig til det. Prøv at tænke på, der bliver mørkt. De næste 2 måneder bliver der lige mere mørkt hver dag. Ja, de næste 2 måneder, helt til juleaften, bliver der en lille smule mere mørkt hver eneste dag. Der er allerede helt vildt mørkt nu. Men det blev mørkt nærmest allerede 3-4 om eftermiddagen snart. Altså der er mørkt for 3-4 om eftermiddagen til klokken 9 morgen i december. Så. Så det var juni, juli måned nu. Folk nærmest de ligger på stranden kl. 5-6 om aftenen. Med folk sidder på stranden og så. Og så var det ikke, så havde det været for tidligt at tænke på at lave varm mad. Hvis det var juli måned. Så havde det været for tidligt til at lave varm mad kl. 6. Fordi der er lyst 5 timer i en uge og så. Følger mange nyheder på min Twitter, det har jeg gjort i mange år. Jeg bruger det der Twitter, det som hedder X nu. Der er nyhederne altså ikke separeret. Der ser man altså folk blive dræbt og lige og døde mennesker og sådan noget. Folk der bliver stukket ihjel og sådan noget. Det ser man altså ikke på nyheder på andre steder og sådan noget. Så der er altså heller ikke alting. Jeg retweeter ikke, når folk nærmest bliver dræbt og sådan noget på åben video. Man ser det ud, så gør jeg altså ikke. Det må folk selv finde, hvis de kigger på sådan noget. Og jeg føler også nyheder fra Gaza, så jeg kan også se, hvad der skete dernede. Hvordan folk bliver dræbt og pusses på det luft og sådan noget. Så, og det har Israel gjort altså mange gange før. Har bombet Gaza, men denne gang er det endnu værre. Jo, det er nok trist. Trist, at vores verden er sådan. Folk er sådan mod hinanden. Dræber hinanden og sådan. Men sådan er det i Mellemøsten. Der er mange arabisk lande, de havde altså Israel. De havde den israelske stat. Så det kommer nok aldrig rigtigt til at blive fred dernede. Så man lad os tage brusen og hente noget billig Matadormix og noget cola. Så. Så det er fredag den 13. Jeg sagde, at det var så lidt uheldig dato. Så tænk på, at jeg ikke gad at tage ud i morges, ikke? Og jeg kommer hjem igen. Fredag den 13.
Og jeg bliver kørt ned på et eller andet spritbilist i vejkrydset. Jeg kigger mig altså godt for. Jeg kigger mig altså tre gange for, når jeg kører over krydset. Så kører heller ikke over, selvom der er grønt, kører jeg så heller ikke over altid. Hvis jeg kan se, der kommer noget, så... Nej, selvom der er grønt i krydset, hvor jeg kører, så kigger jeg mig rigtig grundigt for. Fordi der er mange, de overholder ikke det, de stopper ikke, de holder ikke deres vigepind, de sidder og kigger på deres mobiltelefoner og sådan noget. Når jeg er lidt skidt, når jeg skal ned til krydset, så skal jeg lige over vejen. Der er sådan en underlig kryds, hvor man skal lige over vejen hen til en anden cykelsti på den anden side af vejen. Det er ikke alt, der tænker, at jeg skal lige over, og jeg ikke skal til højre der. Så må vi se, om jeg kommer hjem igen. Så det er ikke sikkert, jeg lever til næste jul næste år. Så alt det rod, jeg har med mine penge nu, det er måske, hvad jeg kommer til at opleve. Så jeg kunne godt tænke mig at komme ud af det. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud af det gæld sådan lidt. Det gør ikke noget, jeg har lidt gæld. Det gør ikke noget, jeg betaler 1.000 kroner eller 2. Man kan ikke betale 5-7.000 om måneden. Så jeg kan ikke betale 6.000 om måneden oven i mine faste udgifter. Når jeg nåede, så bare betale 1.000 kroner eller 2.000. Så det må jeg ikke gøre noget, fordi jeg har ikke penge. Så må jeg godt betale det ned, men det kommer så bare til at tage 2 år eller sådan noget. Jeg kommer til at tage resten af det her år, så næste år også, det bliver det samme med gæld og sådan noget. Men så i slutningen af næste år, så skulle jeg altså have flere penge og sådan. Lad os få min punkt i lommen og sådan. Så må jeg altså købe en masse Matadormix, fordi det er sådan en deprimerende dag. Dårlige nyheder, så. Så, men det var meget normalt. Meget normalt at være så altså dårligt. Jeg skal lige pusse mine briller. Over hele verden jo, altså hundredvis af millioner mennesker sidder og følger med. Ja, det der konflikter nede i Israel og Ukraine og sådan noget, påvirker flere hundrede millioner menneskers liv. Fordi de sidder og følger med i den nyhed, så man kan også bare lade være. Jeg kan bare lade være med nyheder. Bare lade være med at se alt det der åndssvage nyheder. Og så bare spille noget computerspil. Jeg kan også godt gøre det. En gang gør jeg altså ikke nu og sådan, for det kommer altså også til at påvirke mit liv. Når der kommer krig i Europa, så bliver jeg nødt til at vide om, når der er ved at bryde krig ud eller sådan. Og viruspandemier og sådan noget ting. Jeg bliver nødt til at vide, at følge lidt mere. Så, men jeg vil cykle ned efter noget Matadormix.